Ja, Frans, to mål, hvornår du sidst lavede din kamp? Det tror jeg ikke, jeg har. Men du kunne ligge og bede dig mere så i dag? Nej, det var fedt. Fedt at score to mål. Rigtig fed kamp at spille i dag foran mange mennesker. Så ja, det var dejligt at vinde. Kan du også beskrive det der med det lokale derby? Altså, hvordan er det at være spiller på banen? Jamen, altså, først og fremmest så kan man jo se, at der er flere mennesker på stadion i dag, og kulissen er god. Der bliver sunget igennem hele kampen, både for vores fan og deres fan. Så det var en fed kamp at være en del af. Går du så efter topscore-titlen nu? Ja, hvorfor ikke? Ja, til hverdagen. Synes du, det var sådan overordnet set et fortjent resultat? Ja, det synes jeg. Jeg synes ikke, de har det helt store. Altså, de er farlige på dødboldene. De har en masse possession, men de spiller sig ikke helt frem til de helt store chancer. Hvorimod vi har en eller to mere, som vi nok burde score på. Så det var taktisk rigtig klogt spil der også i dag. Så, ja.